Bil. Kæft, den er smuk. Jeg vil tage kys. Du kan hellere ringe til nogle af mine kærester. Hallo? Ja. Ja. Har du en mødestation? Ja. Okay. Hvad er det så? Jeg kan ikke lade være med at skide. Hvad er det galt, at jeg tøser nu om dagen? Kan man ikke få en flowjob nu om dagen? Og hvad er det?